Har vi egentlig stadig den der lange? Den skal vi altså høre på. Inden på computer. Jeg har set den før. Danke. Giv mig den, jeg kan tage den her forfra. Hvad laver jeg? Det billeder. Søg hej til Bella. Som dig. Ej, lad være til højt. Lad være til højt. Jeg Ønsker mig. Vi skal lige se derude. Det er rigtig trækker. Det ligner, hun har siddet og drukket helt alene. Ja, hun også. Er der også noget, ikke selv for hende? Nej, det er fedt. Det er lidt sødt. Okay, det er heller ikke sjovt at se sådan en lang film. Hvordan stemmer man?